Altså egentlig så starter det jo ved et spor, at man vil i Uldum sammen med lokalbefolkningen, dem der bor i Uldum, og så os, der er offentligt ansat, prøver at skabe noget fælles. Hvad kan vi gøre? Hvad kan man gøre for, at Uldum sådan kan gå ind og støtte op om familier, børn, som har brug for en ekstra hånd eller noget støtte. Og der var jo nogle aftenmøder der, hvor vi var samlet, folk fra forskellige foreninger, og vi var der forskellige repræsentanter fra kommunen, altså dagplejen, børnehaven, skole og sagsbehandlere og sundhedsplejersker var også med. Ikke? Og der var der nogle seancer der, hvor vi mødtes, og der kom egentlig noget i gang. Ja. De kræfter, der var der fra de lokale områder, de havde jo også nogle ting i gang, og skolen havde også noget i gang, fortalte Troels med den der legeplads, de var ved at bygge. Og så for mig at se, så kører det egentlig ud af, at man tænker, at vi skal også komme til at køre et spor, hvor det kun er os fagpersoner, der mødes i Uldum. Med det for øje at få noget mere, hvad kan man sige, tværfagligt samarbejde i forhold til de ting, der rører sig. Dels i skole, dagpleje, børnehave og sundhedspleje også. Og også den sagsbehandler, der er med. Ja. Og der, hvor jeg synes, det begynder at vise noget, det er der, hvor vi aftaler, at vi skal mødes i den der Uldum-gruppen, som vi kalder den. Altså, hvor vi mødes der er så nogle faste, jeg kan faktisk ikke engang huske, hvornår det er, vi mødes, men der er nogle indkaldelser i vores kalender, hvor vi mødes en halv time, så er det rimelig helt skarp, hvor vi lige får snakket igennem, jamen, hvad har man gang i, og hvad rører sig ved de forskellige steder. Hvorfor tog det så lang tid at komme i gang? Det gjorde det jo også. Ja, det gjorde det. Jeg tænker, en del har været som en kamp om at få de der betingelser i orden. Har vi tid til det? Ja. Er det i orden? Træder vi ikke nogen overtager? Hvis jeg pludselig har en familievejleder, så tager jeg faktisk familiekonsulent arbejde. Er det okay? Må man det? Så det der med de der kloge hoveder, der sidder over os, og de lige skulle få alt det der betingelser rigtigt. De forudsætninger, få nogle timer tilført. Det der med, at når vi gør noget på en anden måde, så kommer det et hul et sted, inden vi får det hele kørende, så det bliver, ikke også? Og hvad er det egentlig, vi træder ud i der? Fordi det, man har hurtigt taget arbejde til sig, og komme med det er lidt svært. Så det har været en ængstelighed, tænker jeg, i forhold til, hvis jeg begynder at bare tage ind, og jeg har min kerneopgave, jeg vil sige, så har jeg lige om lidt en dobbeltbooking, og det ved man. Ja. Og den kamp at få det i orden, ikke også? Og det har det egentlig, jeg tænker, når jeg kigger tilbage, så skulle vi bare gå i gang. Okay. Så bare gøre det, fordi man får ikke noget ud af sådan nogle byråkratiske systemer, det skal finde ud af, skal vi så give nogle midler, hvor kommer de fra, og hvor trækker man dem, og alt sådan noget. Det bliver tungt, det bliver rigtig tungt, når de chefer og alt det der skal blive enige, og alle skal involveres og høres, og have en idé i det. Det bliver en tungt system, så jeg tænker, det er der, den har været. Og så Og det, som jeg synes er rigtig godt i den, det er, at tingene bliver sat fri. Vi skal ture nogle ting sammen, og jeg synes, det lykkes rigtig, rigtig godt et langt stykke af vejen. Jeg synes, vi får løst nogle ting med nogle familier til gavn for nogle børn meget, meget hurtigt. Eller vi får i hvert fald ikke løst, men vi får støttet op om. Men jeg tænker også, at noget af det, der er rigtig, rigtig vigtigt i den gruppe, det er de personer, der sidder i den. Og når jeg siger det, så tænker jeg, at
det er i hvert fald vigtigt, at det er nogle personer, der sådan har nogle års erfaring, kender deres egen faggrænse, fordi for at kan bryde sin faggrænse ned, så er man også nødt til at kende den, hvad det er. Og det tager nogen. Jeg tænker lidt, det er ligesom når man tager kørekort, ikke? Så skal man til at ud og træne på træningsbanen, ikke? Og man skal have sat sin faglige identitet i det. Og det er rigtig godt at være sammen med nogle gamle rotter, fordi det gør det lettere. Det gør det, eller gør det muligt måske. Men jeg synes også, at vi har oplevet i den gruppe, at det er rigtig vigtigt, at ledelsen i, jeg nær sagt detaljer, ved, hvad det handler om. Fordi det er jo ledelsen, der skal give medarbejderen trygheden i, jamen du kan godt bryde grænserne og gøre tingene på en ny måde. Og det synes jeg er rigtig, rigtig vigtigt. Og der kan jeg godt mærke, der er det altså ikke alle ledelseslag, der ved lige meget om, hvad det er, der foregår. Sådan har jeg tolket det. Og det skaber noget utryghed ved de medarbejdere, der sidder der. Fordi det tager jo tid, ikke? Det tager jo tid at sådan mærke og skabe det der rum sammen. Hvis nu siger, du kommer ud til en anden skole og siger, hvorfor foregår det ikke som i Uldum? Kunne man lave det her andre steder? Det kunne man nok, men jeg vil sige, at man skal ikke ligesom med TTR, hvor man har sagt, det fungerede rigtig godt på 4 skoler, så det går vi ud på alle andre skoler. Man skal virkelig have lyst til det her. Og vi har også snakket om i projektet, at når vi nu, fordi Anne var jo sådan set egentlig på vej ud, hvor vi snakker om, jamen skal man bare sige, at det er den nye psykolog i Uldum, der skal ind, eller skal man simpelthen sige, at vi skal simpelthen have en, der vil det her. For det er meget afhængigt af, om du egentlig har lyst i det, eller ikke. Eller du får på det, du skal i det. Ja. Så derfor tænker jeg ikke bare, at man kan sige, at det kan køres ud på alle skoler. Nej. Det skal ligesom, synes jeg ligesom fra os, der kan det måske godt tage lang tid, inden man ligesom når der til, hvor det er, men det skal ligesom komme nedefra. Ja. Og jeg tænker også, der foregår flere ting rundt omkring, som vi ikke altid ved. Ja. Fordi folk, de kan ikke lade være. Nej. De sætter nogle ting i gang, ja. Som man så bare gør, og så får man tilgivelse i stedet for tilladelse. Ja. Og jeg tænker, det er jo fint, folk de nogle gange er lidt ulydige. Ja. For ellers så sker der ikke noget. Nej. Det er jo ikke, ja, det gør det jo ikke. Altså, man kan jo ikke, de mennesker, der virkelig brænder for noget, de kan jo ikke stoppes af en regel. Nej. De bliver jo bare ved alligevel, og så tænker de, vi prøver alligevel at grædebøje lidt. Ja. Du kan jo egentlig godt grædebøje meget, hvis det er. Ja, ja. Ja, uden at bryde noget som helst, ikke? Jo. Er det det, I gør i gruppen? Ja. Det er nok det, vi har gjort, ja. Ja. Og det er fordi, I ikke kan lade være? Det tror jeg. Ja. Men det er også taget lang tid, ikke? Jo, det har det. Ja. Hvad er det så, der har gjort, at det har taget lang tid, og hvad er det, der har gjort, at det så virker? Jamen altså noget af det, som har taget lang tid, det er, at man skal den måde at samarbejde på tværs af både af institutioner og af professionelle faggrupper, det er ikke det er man ikke vant til. Så jeg tror, at man har, altså vi har helt sikkert et sprog her på skolen, og jeg er sikker på, at hen på PPR, der har de også en måde at tale om tingene på. Og der skal man have, hvad skal man sige, fundet sammen i en eller anden form for fælles forståelse, ja. Inden det rigtig begynder at kunne lade sig gøre og tale om tingene. Ligesådan så har familieafdelingen nogle, altså de har jo rigtig mange regler og paragrafer og sådan noget, som de skal overholde. Det har vi også, men vi er måske ikke helt så fokuseret på dem, som man er der, og traditionelt i den faggruppe er. Ja. Så der er nogle kanter, der skal slibes af, eller hvad man skal sige, og det tager faktisk ret lang tid. Så er der nogen også, der skal nikke til, at man skal løse nogle opgaver, som ikke traditionelt ligger ved en. Okay. Og at, altså for eksempel her har vi haft nogle pædagoger, som
har skulle hjem og lave noget arbejde i hjemmet. Det vil sige, at den arbejdstid, man egentlig skal lægge, den ligger uden for det, man arbejder lige så mange timer, det er ikke det, men den ligger uden for det, der man normalt ville forvente var ens arbejdstid, enten som pædagog eller lærer, eller hvad det nu er. Okay. Og det tager også noget tid at få til at fungere. Ja. Og så selvfølgelig det der, at det er minimalt, hvad det er af dokumentation. Har været rart, at man bare lige kunne tage ud i en familie, give noget råd og vejledning, selv lige skrive nogle stikord. Og selvfølgelig har vi vores eget lille system i TTR. Ja. Men i forhold til, hvad man er vant til fra en familieafdeling. Selvfølgelig skal det følges op på, men det vi aftalte, og det vi snakkede om til sidste møde, eller hjemmebesøg, det skal vi selvfølgelig kunne følge op på. Men man har lige sin egen lille notatblok eller system i det her. Det har været rart, fordi man er vant til at have rigtig meget administrativt. Okay. Så der har været mere handling og mindre administrativt. Okay. Hvor man er vant til det modsatte faktisk. Ja. Ja. Ud fra min stol i hvert fald. Ja. Men altså, det er jo også der, jeg styrer imod. Der får jeg også modvind, når jeg skal til at handle på det med pengene. Altså, jeg har så fået lov i forhold til støttepædagogen der, men jeg så har faktisk haft en anden støttepædagog, hvor jeg egentlig gerne vil lave det samme nummer. Ikke helt på samme måde, men en familie, som egentlig havde det skidt med kommunen. Kommunen skulle ikke komme hjem til dem. Børnehaven, de er ikke helt kommunen. Og de har også indvildet i, at de gerne have støttetimer. Og de var så egentlig sure og vrede over, at de ikke havde fået den støttepædagog, de i første omgang havde haft, men hende havde de ikke fået i næste omgang. Så der skulle vi ligesom lige lave et stykke benarbejde for, at det så også var okay. Og hvor vi godt hen hos os var klar over, at for at hjælpe barnet bedst muligt, så ville det faktisk rigtig, rigtig god mening, at en af os kom ind i hjemmet, for ligesom at få snakket os frem til, hvad kunne strukturen så være derhjemme, for at vi ligesom kunne understøtte i fællesskab. Og der sidder vi så faktisk på det møde, hvor støttepædagogen er med, og hvor de så finder ud af, at hun var ikke så dum, der hende kunne de godt finde ud af, og hvor jeg så bare kan komme til at sige, var det sikkert en idé, at Annette hun kom hjem til jer over nogle gange, og ligesom fik det her sat i værk, hjælp med at få ryddet op på drengens værelse, få tingene sat i nogle systemer, få lavet sådan et hellehjørne, hvor han ligesom kunne have fred og ro derhjemme, og måske lave et piktogramtavle. Og jo, det måtte de godt, og så grinede far lidt, og så siger han til konen, du vil altså ikke have nogen hjem. Jamen det var ikke det samme, for vi var ikke kommunen. Så på den måde, så ja. Og faktisk, så 3 gange var hun der over en periode, og så var det op at køre. Dermed ikke sagt, at hun ikke skal hjem igen. Det kan godt ske, hun skal have det. Men der stod jeg så også og skulle til at diskutere med, hvor er det så, jeg får de timer fra, altså med lederne af TIP-teamen, som har støttepædagogerne, ikke også? Og det vil hun selvfølgelig ikke bare betale sig, men det skal du jo heller ikke et eller andet sted. Men vi må skrive det ned og dokumentere det. Og så må jeg jo så få en regning sidst på, og så må vi så tage den med René, hvem der så skal betale det her. Ja. Så det er der ligger lige nu. Okay. Så det får vi se. Ja, men jeg tror på, at jeg får dem helt sikkert. Ja. Men jeg kan i hvert fald fornemme, at det er det, der skal til. Man skal saksus med vilje. Ja. Man skal synes, det er fedt at se, hvad det kan blive til, hvis man tænker ud af boksen. Ja. Og det betyder også, at man måske rammer imod nogle bureaukratiske ting en gang imellem, hvor man er nødt til at sige, lad os nu strække den elastik, lad os nu gå ud over kanten. Ja. Ja. Og jeg tænker, jeg kan ikke få øje på, hvor det er, det giver sin begrænsning. Det kan jeg virkelig ikke, og det er helt ærligt. Jeg kan ikke forstå det. Og det er måske også det, der gør, at jeg bliver forfyldt af, at jeg ikke kan forstå. Jeg synes, tøjlerne strammer. Jeg synes ikke, at der er den frihed, der skal til. Og jeg kan ikke forstå, hvorfor den ikke er der. Fordi hvis alle siger, det må I gerne, hvorfor kommer det så ikke ud af stedet? Ja. Hvorfor gør vi ikke det, vi ved, vi kan? Begrænser I jer selv? Nej, vi føler os begrænset. Okay. Jamen, du siger på den ene side, alle siger, I må godt, men I gør det ikke. Men politisk hører vi jo Jesper Thyring sige, det må I gerne. Ja. Men hvis vi gerne må, hvorfor er der så nogen, der siger, at vi skal lave en paragraf 50? Ja.
For så må vi jo ikke helt. Nej, okay. Fordi der lovgivningsmæssigt ligger en paragraf 50 for, at man kan tilbyde en familie. Ja. Jamen så må vi ikke helt. Nej. Så er der jo en begrænsning. Og så er der en, der skal komme og sige, og jeg ved ikke hvem, måske Jesper, ved hvad det, men inden for den her bagatelgrænse, der prøver vi det her. Og i min optik er det en bagatelgrænse, når forældre har sagt ja, og sagsbehandler er blevet præsenteret for underretning, der indeholder diverse ting, som indikerer, at det her er en nødvendighed, og man har været med i diverse undersøgelser på kryds og tværs, og det er en kendt familie. Ja. Så tænker jeg, at i min optik er det en bagatelgrænse at sige, det kan vi godt prøve. Lad os prøve det.